Så fuck fjæs. Han er om. To gange. Tre gange. Kan du ikke se ham derovre? Han er knocked. Sådan, sådan. Jeg har kun 12 skud til den her. Fuck. Ja, nu løber han det ind. Han løber ned i den anden ind, kunne jeg se. Ja, han er ude. Bombardere dem med granater. Den ene af dem, han er nok i hvert fald med at have bil. Ja, han blev hen til ham der, så er de døde. Han døde der. Fucking epic, man. Fanden, hvad er det?